Ja, vi har om cellekernens opbygning og dens funktion, og vores gruppe det er Celine, Helle, Stine og mig. Ja, først så, når man snakker om celler, så er der nogen, der hedder prokaryote celler, og nogen, der hedder eukaryote celler. Og de prokaryote celler, det er dem her, som ikke har nogen cellekerne, og det er sådan nogle som bakterier og sådan noget. Og de eukaryote celler, det er sådan nogle som planteceller og dyreceller, som vi kan se på det her billede, som har en cellekerne herinde i midten. Og cellekernens vigtigste funktion, det er det er herinde i vores cellekerne, at vores DNA ligger gemt, og det er også herinde, at celledelingen sker, sådan at når de døde celler dør, så kommer der nye celler, fordi at kromosomerne inde i DNA, det deler sig selv inde i cellekernen. Inde i cellekernen, der er der også det her, som hedder proteinsyntesen. Det sker ved, at der er det her RNA-polymerase, som kommer og lyner DNA'et op. Det gør så, at der kan komme nogle nukleotider ind, og det er dem, man sådan ser, der sidder her ovenpå, som så kan kopiere, hvad det er, der står på selve DNA-strengen, og de sætter sig så sammen, og det er så dem, der danner det nye RNA. Det her RNA, det kommer så ud af DNA'et her, og det danner så, eller det kalder man så for mRNA. mRNA'et, det kommer så ud af cellekernen, hvor det kommer til at leve i cytoplasmaen. Her, der møder det så et ribosome, det er det her, hvor der kommer nogle tRNA'er. De her tRNA'er, de har så tager aminosyre med sig, og nederst på det her tRNA, der sidder der koder for forskellige koder. Man kan se her, den har lige sådan 3 med sig her. Det vil sige, det passer på et sted her på RNA'et. Når de så har afsat eller kopieret det her RNA, så frigiver det en aminosyre til en længere kæde, som man kan se her. Den her kæde, når man har kopieret RNA'et, så bliver den her kæde, den frigøres, og så bliver det så til et protein, når det har viklet sig sammen. Selve kernen er omgivet af cellemembran, hvor det er det endoplasmatiske retikulum også sidder. Herpå sidder ribosomerne, som også indgår i proteinsyntesen. Vores DNA det gør, at der ikke er 2 mennesker, som er ens. Der vil altid ske nogle mutationer, der vil altid ske små fejl. Det er også det, der gør, at der hele tiden sker en videreudvikling. Hvis det for eksempel er praktisk for en kanin at være hvid, så vil det være de hvide kaniner, som overlever, og de andre, som uddør. I menneskekroppen er det en celle, som har kopieret sig selv. Det vil også sige, at det er 2 celler, som er i henholdsvis øjet og håret, og de bruger blot hver deres del af DNA'et til at bestemme den aktuelle ting. DNA indeholder vores arvematerialer, og det vil sige, at det er her, hvor det sådan står, om vi bliver blåøjet eller brunøjet. DNA det ligger i noget, som man kalder kromosomer, og det består af 2 kromatider, som bliver forbundet med centromeret. Kromosomerne består af lange trappelignende kæder, som så er dem, der indeholder vores DNA. Trapperne består af 4 forskellige stoffer: cytosin, guanin, adenin og thymin. Det er altid A og T, der danner par, og G og C, der danner par. Når RNA'et kommer ud af cellekernen, bliver thymin udskiftet med uracil, og ellers går de andre stoffer sammen med de samme. Alle celler, bortset fra sædceller og ægceller, indeholder 46 kromosomer, som alle sidder i par, det vil sige, at der er 23 kromosompar. Disse celler kaldes diploide celler. Der findes også haploide celler, som kun indeholder 23 kromosomer. Disse celler er kønsceller, som findes i æggestokkene hos kvinderne og i testiklerne hos mændene. Og der skal 2 af disse til for at lave et menneske, så man kan få 46 kromosomer i alt.
Når de haploide celler går sammen, finder de forskellige kromosompar sammen, så kromosom nummer 1 fra far går sammen med kromosom nummer 1 fra mor. Og på den måde bliver vi en blanding af begge.